vej hjem, ikke også, Mami? Hjem til Jose. Okay, jeg blev virkelig nødt til at filme den her soludgang. Eller solopgang, hvad det er. Rigtig flot himmel. Kameraet fanger det ikke så godt. Men flot himmel, flot himmel. Det var virkelig, virkelig smukt. Hej! Hej! Lav dit fugeansigt. Fuh! Yeah! Vi har lavet en kanal. Projekt YouTube. Hvad? Jeg er lige ved at lave en bror. Så er det lige meget. Så det er ikke så vigtigt. Hvorfor? Hvorfor? Det er snemandsvær. Det er det perfekte vejr at bygge en snemand i. Det er snemandsvær. Det er snemandsvær. Se alt det krop, der ligger udenfor. Nomi, hvad har du lært i dag? Jeg har lært, at man skal passe godt på sig selv. I trafikken. Noget om kommunikation. Kommunikation. Det har jeg også. Og i morgen, hvad skal vi i morgen? I morgen der skal vi møder vi op på skolen igen, og så vil vi lige fange Thomas, vi kan tale med ham. En random mennesker på gaden. Ja. Det skal vi nemlig. Hør, hvad de ved. Vi skal have skaffet mørklægningsgardiner, og så skal vi... er det på telefon? Vi skal have skaffet... vi skal have skaffet mørklægningsgardiner. Nemlig mørklæg hele lokalet, når vi skal fremlægge. Og så skal vi have sådan 2 lys stående, som lyser op. Og så skal hele vores fremlæggelse være et spil. Det bliver så fedt. Jeg kan ikke sige. Det bliver fedt i dag egentlig. Men vi bliver ved lang tid nu, gør vi? Jo, klokken er kun 12. 1? Ja. Ja, klokken 1? Klokken kun 1. Hvad er? Kommer Kasper med McDonald's til mig? Jeg ved ikke, du spørge. Kasper, kommer du med McDonald's til Jose? Du er med i vores video. Vær glad. På Skype. Så. Recording. Vi er lige nu i gang med at stalke de andre. Se. Og velkommen til vores kanal. Og den her uge har vi projektuge. Det er vores velkomstvideo. Og det her det er vores kanal. Skal du se her? Der er vores beskrivelse af vores liste. Okay, halløj. Så er der endelig blevet uge 5, og det vil sige projektugen. Vi er 3 piger fra Røkker Skole med overemnet kommunikation og emnet YouTube følger os ind. På denne kanal vil der med jævne mellemrum blive oppostet vlogs, videoblogs, altså videoer fra vores uge, indskydelser om hvad vi har lavet, hvad vi generelt går og tænker om det hele. Vi tror på, at det bliver en fantastisk lærerig uge, og vi glæder os til at komme i gang. Med venlig hilsen Josefine, Naomi, Dana, folkene bag uge 5 projektet YouTube. Hej hej. Hej Hej. Hej hej. Hej, så læg på. Hej. Så læg på, du skal lægge på. Du lægger på først. We got that. You hang up. No, you hang up. Kind of love. We got that. You hang up. No, you hang up. Kind of love. I got that. Hang up. Kind of love. Jeg er lige ved at sidde og redigere vores video. Må du se? Her lige over med den. Og det tager så lang tid. Okay. Kæmpe stort arbejde. Og Naomi, kan se, klokken den er 14.39. Den er god nok. Den er 14.39. Og vi har stillet om på uret. Nej, spiser salat. Vi spiser salat. Og tunevit salat. Okay. Vi spiser salat. Og Naomi hun er gået, for hun skulle på arbejde. Og vi har lige aftalt, at vi filmer lige det sidste fra i dag af. Så filmer vi en konklusion. Og så redigerer jeg den færdig og uploader filmen. Det tager omkring gæt på en time måske. Og så skal vi som sagt konkludere. Og så tror jeg, at vi lige planlægger, at vi skal i morgen, og når vi mødes og så videre. Og så er det færdigt for mandag.
Jeg har lavet spørgsmål. Og hvem du har kontaktet os. Jeg har kontaktet Niklas, som er ved at byde hovedet af mig. Og hvem er Niklas? Det er min ven. Niklas er vores ven, som vlogger. Og på YouTube, hvor lang tid har han gjort det? Et par måneder. Ja. Ja. Og vi skal også kontakte Louise, som har gjort det lidt længere tid. Og så har vi som sagt lavet en velkomstvideo. Og den her video. Og så har vi læst en hel masse og set en hel masse videoer. Og fundet videoer, vi vil have i vores dokumentarfilm. Og så har vi talt med nogle, altså fundet nogle programmer og så videre, til at vi kan få dem over. Og så har vi bygget en stemmand, eller chihuahua. Men du gad kan man chihuahua med i filmen? Jo. Det forsvandt. Hvad skal vi i morgen, Jose? I morgen har vi ikke fortalt det. I morgen der skal vi ud og snakke med random mennesker på gaden. Jeg ved ikke, i byen måske. Og så skal vi høre dem, hvad de bruger YouTube til. Og så noget hejs der. Yes. Hvad synes du? Har det været en god Hvordan er chihuahua? Den ene år. Har det været en god dag i dag, Jose? Ja, synes jeg, hvor blev den af. Snemanden, jeg vil nok nødt til lige at indrømme, at ham har vi stjålet. Vi skulle... Jo, vi fik lige fortalt færdigt. Vi skal lave nogle papirstrimler, hvor vi vil opdække vores eget frygtelige, forfærdelige liv, som vi så vil fortælle om, og så sætte noget musik henover. Men det skal ikke være med i vores vlogs, det skal være med i vores kæmpe store dokumentarfilm. I morgen skal jeg ud og købe en Lego. Jeg var også ude og købe en Lego. Nej, mig der havde en konkurrence om at blive færdig først, og så har hun bare sat og går et, mens jeg har filmet. Klam så. Og jeg var bare meget længere end hende før, fordi hun bare var sådan en klam lille... For den soundtracks over med computer. Men det bugger for vildt. Noget sort sol og Kabartnok. Kabartnok. Hey, what the fuck? If der er mange kærligheds... Så... Det er i hvert fald noget. Det gik under. You're so right and you don't think